fra Herdes Klintholms kanal. Det er så nemt at skubbe til de fattige og små. De rige, de kan jo sagtens få det hele til at gå. Men jeg har det nu alligevel er rart. Man skal selvfølgelig ikke være sart. Det er klart. Man får jo af og til en på sin tryne. Og det er længe siden, jeg har sovet under dyne. Trods alt, så vil jeg aldrig bytte med en matador. Jeg har det så vidunderligt på denne grønne jord. Hvor må det være væmmeligt at gå rundt og være rig? De gæster, man skal have, de skal jo først bestille te. Vi andre, vi kan gøre, som vi vil. Og ingen spørger, hvad tiden bruges til. Terningspil. Hvis blot man rafler godt og får de største, så er det del med unødvendigt at gå rundt og tørste. Og af og til, så er der en, der stanger en en mønt. Jeg synes i det hele taget, livet det er kønt. Så træ, så træ, så træ, så ja, man skal jo se det hele i et andet perspektiv, end dem, der væger rundt i penge hele deres liv. Jeg er måske lidt glad for kogesprit. Nå, når bare det ikke er noget, der sker for tit, ja, så skidt. Det er så dejligt billigt, fri for skatten. Ja, så kan man jo sove noget så dejligt hele natten. Men hvis pludselig der var en, der bød mig på en rigtig dram, så tror jeg altså også, mine tårer de kom frem. Ja, jeg ved godt, at der er nogen, der har ondt af folk som mig, men jeg er godt tilfreds. For mig er livet kun en nej. Jeg fester hele livet for mig selv, og jeg har endnu aldrig lavet gæld. Sikkert held. Hvis ikke der er penge til en middag, ja, så må maven altså holde sig en ekstra fridag. Selvom skoene er slidte, og min jakke mangler for, så synes jeg, der er dejligt her på denne grønne jord. Venner, det er noget, man skal have på livets vej. Men hvis at de er falske, så er det ikke noget for mig. Men se, jeg har en ven, og den er fin. Jeg er godt tilfreds, når bare jeg har min violin. Vi to kan klare livets små strabasser. Vi lader os ikke koste med af nogen overklasser. Hvad gør det så, hvis der er nogen, der synes jeg er til grin? Når blot jeg har humøret og min gamle violin.